tryk på den her video i dag, som I nok ved, at det er Valentinsdag. Og det her hjert fik jeg fra Tiffany i frokost. Den kan I nok genkende fra videoen. Ja, men jeg vil bare have det med, fordi det er et hjert. Og Valentinsdag går jo ud på, at man skal vise deres kærlighed til dem, man elsker. Og i dag vil jeg gjort hende kort til min mor, og hun ved det ikke, og så vil jeg overraske hende senere. Og ja, så det er bare en lille sådan tutorial, eller sådan, viser om, hvordan jeg nu vil gjøre det der givende kort med små hjerter. Jeg håber også på, at vi gjør noget til jer, en I elsker højt. Behøver at give hver dine gaver, for I kan bare også bare begynde at sige til dem, at I elsker dem, og så sige godt, han er god Valentinsdag. Fordi så ved de, at man elsker en, og det er det, Valentinsdag går ud på, og så bare de glade, og så ved man, at man holder af dem. Men jeg er også nu bare kommet i gang. Her har jeg en tingene. Jeg har tusse her, fordi jeg gider ikke til at gå hen noget pap. Og så spørger min mor helt sikkert, hvad jeg skal bruge det til. Så har jeg to papirer, det ene til at fonde, som et kort. Det gør vi til sådan. Det er næsten til sidst. Og det andet til at stempe de her hjerter. Så har jeg de her små perner, og måske jeg sætte dem lidt rundt omkring. Og så har jeg sådan en lim her. Og som første jeg ved, men jeg stemte en masse af de her hjerter ud, og så vil jeg farve dem i forskellige farver. Så I så rød, rød og i en af sådan forskellige nuancer af det. Nu kan jeg lige se et bed, så I kan se det. Sådan Valentins farver, som et kært fire. Dem vil jeg bare lidt gerne og så sætte rundt omkring. Og så vil jeg tegne. Sådan. I kan være, I kan ikke se det værd, men tegne sådan til grund om hjertet. Ja, jeg ved ikke, hvor mange hjerter jeg gjorde, men nu gjorde jeg nogle stykker. Nu er der godt, der er to hjerter her, og jeg tror, at jeg kan farve i to af hver farve. De er faktisk, de er små. Jeg har ikke en, der er større, desværre. Se. To. Det var en gang. Nej, to. Nej, det er... Skal I have flere til? Vi har sat ud i 10, 12, 16. Det har jeg fået. Den kan. Og det tror jeg måske også er nok, så kan jeg male et under. Så nu vil jeg hjælpe det her under og begynde at farve i dem.
Så har jeg gavet Anne hjerne, og jeg har taget forkert. Så nu er der 4 hver, men 4 er bedre. Og sådan, så begynder der noget mere. Og jeg er helt sikkert, så er der råbt derude, at jeg har gjort 4 fra starten. Ja, men jeg kan godt forstå det nu. Men nu skal vi bare have den her på midten. Så det går til et kort. Det er måske for stort for nogen sige, men... Jeg tror, vi kan vælge den. Det her vil jeg synes, jeg var for at vinde til at pynte. Så jeg skulle også kunne pynte på noget til. Ja, det kan jeg jo godt have hjemme. Det skal jeg have hjemme. Nu er jeg færdig. Håber du kan se. Nu skal jeg sætte de her hjerter helt rundt omkring. Og så bagefter vil jeg tegne med nogle andre tusser rundt om, så det er ikke så kedende, at det kan. Og så. Ja. Så man måske lige også noget på jokker og hjertebejonger eller noget stil. Det kunne være sødt. Ja, hende er lige en stift i stedet for. Og jeg har en lille stift her, og så har vi stifter den her på. Det var omkring. Så jeg får jer fornemme, men jeg er nærmest rundt omkring. Og nu vil jeg sætte dem her lidt rundt omkring, bare for at pynte. Så har jeg sat dem her på. Det er rigtig fint, rigtig fint, og nu vil jeg tage en sort tus og lave nogle små streger ned, så ligner bajonger. Tak, Fyber. Så, jeg prøver at udrunde de færdige og færdige. Og bagpå, så er jeg ved at skrive Romantines Day 2020. Min mor er altid gået udsat for året fra. Og endelig vil jeg skrive en besked. Men det behøver I ikke at vide, hvad jeg skriver, for det er helt privat. Så jeg kommer tilbage, når jeg er færdig, og når jeg skal give det til min mor. Så er den færdig. Jeg vil ikke lige vise, hvad der står inde i. Fordi det synes jeg ikke. Men nu vil jeg gå ned og vise hende den og se. Jeg tager med jer med, så jeg kan se hendes rede sol. For jeg er meget tilfreds med den her hende. Værsgo. Tak. Nu har hun fået den, og hun blev glad for den. Og ja, håber også på, at I har gjort noget derude. Jamen, så vidt du, den har nået den sen. Det og bare gæt på, så jeg også kan få kage nogle af dem, I elsker. Fordi det er vanskeligt at gå ud på. Og ja, så ses jeg bare igen på mandag. Og på mandag starter jeg i skolen igen. Og ja, og det var rart. Altså, selvfølgelig bare. Altså rart på den måde, at jeg skal komme til at se mine venner igen. For dem har jeg savnet. Som jeg har haft en virkelig god vennerfælde, så savner jeg også denne mine venner. Fordi jeg gør mig virkelig meget med venner over i skolen og alt det, men
det kan vi så snakke om noget og sige tak for, som jeg håber på at give den her video, som jeg meget gerne jeg, hvis vi vil have mange flere af de her sådan kreative videoer, hvor jeg viser sådan nogle hvor jeg ting, fordi det synes jeg er hyggeligt, og jeg ønsker at være kreativ, og det gad jeg godt være, at jeg var meget mere af på min kanal, men noget det er bare lidt svært at panikke, og det er svært at jæve, så skal man finde på, hvad man skal jæve. Men ja, men vi ses på igen på mandag, som sagt. Husk at sidde med en skrivepind og snakke pænt, især her på vandens dag. Og så, ja, jeg ønsker jer virkelig højt, I er også de bedste. Og I fortjener også en masse forkendelse. Så jeg ønsker jer højt, I er de bedste film, man nogensinde kunne have. Og det her er min forkendelse og kærlighed til jer. Det ønsker jeg højt. Og I er det her lige med hjerte. Og jeg vil altid kunne kramme jer. Og kysse jer. Men vi ses igen på mandag. Jeg ønsker jer højt. Tak for jeres støtte. Og vi er så tæt på de 200, som sagt. Vi var kun 20 følgere. Og ja, jeg er ret spændt på, hvornår jeg kommer op på de 200. Og jeg skal bare lige finde på en subscription. Jeg har faktisk ikke fundet på noget endnu. Men jeg skal nok finde på nogen. Og finde på noget. Men gider jeg. Jeg tror, jeg finder på noget sort. Og jeg nåede dertil. Min 100 subscription, den var også god. Den kunne jeg godt give. Der var mange lejspænd. Og 200 vil bruge endnu bedre. Så det er nu gå ned og subscribe, så I kan blive en af mig. Kom med hjem på min kanal inden 200 subscribers. Det er det ikke sejt at se. Det er sejt at være det. Jo. Det er det. Og men vi ses bare. Og så vil jeg sige hej hej. Ønsker jer. Glædelig Valentinsdag. Husk at give en masse kærlighed. Hej hej.